Det er onsdag eftermiddag i menighedshuset i Hadsund. Jamen, hvor flot her. Nydeligt. Om kort tid kommer dronning Margrethe på besøg i Hadsund Kirke, og de sidste detaljer skal finpudses. Jamen, jeg er da selvfølgelig spændt på, om det hele nu klapper. Om jeg kan huske det, jeg skal, om jeg gør det, jeg har forestillet mig, jeg gerne vil gøre. Kan du om den anden? Den begge to samtidig. Ja. Det er provst Carsten Bøgh Pedersen, der tager imod. Det hele sidder, som det skal. Sammen med 13-årige Simon Havbro. Så min opgave er at give dronningen nogle blomster, efter at Carsten han har sagt hej til dronningen. Nelliker, og så er det studenternelliker, så har vi roser og orkidé. Og det er der en ganske særlig grund til. Jeg har været den konfirmand, som har været flest gange i kirke, og til den konfirmand blev der udlovet en præmie. Og hvad var den præmie? At give blomster til dronningen. Så efter et par formaninger, det her, så hilser jeg på hende, og så træder du frem over i blomsterne og bukker, og afvender. Hvis det er sådan, at hun ikke ligesom siger noget til dig, så trækker du dig bare lige sådan stille herinde igen, så står du bare her, ikke? Og så går vi den vej ned, og så har du, kan du sige, Dobstone. Nu har du gjort det, du skulle gøre, ikke? Okay. Kan Simon Havbro kun vente i spænding? Kommer hun krone 1? Og endelig kommer hun så hende, det hele handler om. Så mens Simon Havbro runder lettet op udenfor, er besøget indenfor kun lige begyndt for sognepræst Carsten Bøgh Pedersen. Den blev hængt op her i forbindelse med kirkens 100-års jubilæum i 1998. Det var en hård kamp, menighedsrådet måtte igennem, fordi først havde Esben Hanfeldt lavet en skitse, hvor han var gået tilbage til en gammel stil herinde, hvor himlen også har været blå. Faktisk sådan rigtig himmelblå med stjerner på. Hans fornemmeste opgave ved besøget er at gøre majestæten klogere på kirkens altertavle. Og som en detalje, så er der jo en vis genkendelighed imellem de to slanger, som jo bliver trådt under fode og slået ihjel. Men fortsætter vi herop, så er der typiske elementer fra Esben Hanfeldt med fugle. Han elsker simpelthen fugle. Og her repræsenterer de 12 fugle, Israels 12 stammer. Og nogle meget markante tekster fra det gamle testamente. Den brændende tornebusk. Moses, der blev bedt om at tage skoene af. Det er derfor, det er sådan et par bare tær aftryk, man kan se der foran den brændende tornebusk. Og igen Moses, der står med korslangen, som jo også senere hen jo er blevet et symbol, vi bruger i vores hverdag i apotekerne, ikke? Det helbredende. Og øverst heroppe har vi fra Johannes åbenbaring jo det nye Jerusalem, som kommer ned. Og endelig er det tid for kirkens kor til at give koncert for dronningen. De har glædet sig rigtig meget til at kunne få lov at synge en kort sang. Kom mig, du søde milde. Så Mathias, jeg synes bare, du skal gå i gang. Og efter knap 20 minutter er det hele forbi. Ja, jeg føler mig lettet. Jeg synes, det gik godt. Og virker til, at dronningen var interesseret og fulgte med. Det var jo dronningen, og det var hende. Så det er jo noget, man aldrig kommer til at prøve igen. Og det er jo noget, man aldrig har prøvet før, så det er helt vildt. Hendes Majestæt dronningen haster videre til dagens næste destination. Thank you.